I Gribskov Kommune vil vi gerne understøtte, at vi alle kan sortere vores husholdningsaffald. Derfor har vi opsat over 80 minigenbrugsstationer fordelt over hele kommunen. På dem alle, der kan man aflevere papir og glas, og på udvalgte, som denne her i Roleje, kan man også aflevere pap, metal og plast. Vi håber, at I alle sammen vil bruge vores minigenbrugsstationer, og ønsker jer alle sammen en rigtig god sommer.